Velkommen til Tanzania, som ligger i Østafrika, og vi bor i byen Arusha, som ligger meget tæt på Kenyas grænse. Vi har oplevet den værste tørke i Tanzania i den tid, vi har været ude. Jorden var bare som mel, og det er støvet og støvet. Og det var svært for os at komme ud med nødhjælp til de små landsbyer, for bilen den ville sætte fast i sandet, som bare var mel. Kreaturerne har også haft det rigtig hårdt. Der har ingen madvært til dem, så derfor så der dør rigtig mange kreaturer. Og prøv en gang bare at tænke på stanken, når sådan nogle dyr de dør. Og derfor besluttede regeringen, at de skulle brænde dem af. Mange steder så er der heller ikke vand ude i landsbyerne, så derfor så er der sådan en vogn, hvor de kan komme ud og hente noget drikke. Miriam har igen været ude i Masai-landet for at dele majs ud. Vi har også bønner med derude, for i bønner der er der mange proteiner. Og da folket de så, at de skulle have bønner, så var der mange, der gav sig til at græde. Børnene de kom også med deres spand for at få både majs og bønner. Der var en livlig aktivitet derude. Kvinderne og mændene de var lykkelige, da de kunne gå hjem med deres majs og bønner. Æslerne bruger de som trækdyr. Bibi, hun vinker til os. Selv de gamle, de var kommet for at være med. Er de ikke bare dejlige? Der er nogle børn, de var godt nok lykkelige. Der er ikke en kerne, der går tabt, når vi har været ude og dele majs ud. Alle kerner, de bliver samlet op, så jorden den er ren. I kan tro, det var nogle glade kvinder, der gik hjem. Der kom en masse regn. Og regnen den kom op fra bjergene af, og den skyllede både hus og marker væk. Der er ingen floder her, der er ingen åer. Det er simpelthen deres marker, der er oversvømmet. Og det er bare så synd for dem, at nu er alt deres høst bare væk en gang til. Se lige husene. Derfor så besluttede vi, at vi var nødt til at dele mere majs ud til dem. Så vi har fortsat igen. Sara, vores barnebarn, hun er med derude. Jeg synes, billederne, de taler for sig selv. De samler igen alle kernerne op. Vi er til kirkeindvielse i Dar es Salaam, og det var kirken, vi samlede penge ind til, da vi var hjemme sidste gang. Torben Madsen, han var herude og var med til indvielsen og var gæstetaleren for os. Vi synes simpelthen, det er blevet en flot kirke. Receptionen, den holdt vi udenfor, og der var bare kommet rigtig mange mennesker. Jeg synes simpelthen, det er en flot kirke, de har fået. Det er familien Wilson og Lucy og deres 3 børn, som er pastorpart for kirken. Lucy, hun har også en sygekursus i gang, hvor hun har sygekursus for AIDS-ramte og enlige mødre, og vi har fået en pengegave fra Danmark, hvor vi kunne købe en hel masse symaskiner og overlokker og stof, så de har noget sy af. Det bliver vores nye projekt, hvor vi skal i gang med at bygge en skole til børnene fra Arushas slumkvarter. Vi er meget kede af det, for vi kunne ikke få en grund ind i byen, derfor er vi nødt til at skal 15 km uden for byen, og dermed så bliver vi nødt til at skal transportere børnene ud i busser. Det her, det er børnene fra slumkvarteret. Sådan bor de, og det er de børn, vi gerne vil have fat i. Det er de børn, der skal ud og gå i skole. Det er en køkken, hvor der blev lavet mad i til børnene. Ja, det er nogle livsglade børn, vi har med at gøre. Vi elsker de børn, og vi synes bare, det er så dejligt, at vi kan få lov til at give dem en skolegang, så de også kan blive til noget engang. Vi havde taget børnene med ud på grunden, så de kunne se det, og de gik en tur rundt på grunden også, så de så, hvor stor grunden var til deres nye skole. Her vandrede de ned igennem majsene, som var visnet væk. Der blev desværre ingen høst. Vi har også fået en pengegave til at købe julegave til børnene nede i slumkvarteret, og det var virkelig noget, der bragte lykke for børnene. Inden de fik gaverne, så fik jeg lov til at fortælle juleevangeliet, og jeg havde taget en dukke med for at vise Jesusbarnet, og det synes børnene virkelig, det var spændende. Selv de voksne, de lyttede godt efter. Se lige, hvor børnene de kigger. De er bare så optaget. Vi deler gaver ud, og jeg har Sara med dernede til at hjælpe, og vi
delt tandbørster og tandpasta og sæbe og creme og juice og kiks og skoleting, og de fik ris og sukker. Vi har også delt mad ud til ekstremt fattige familier. De fik en sæk majs, de fik bønner, de fik sukker, så I kan tro, de fik en dejlig jul. De her små drenge, de var så lykkelige, fordi de fik noget mad. Det her, det er køkkenet til en familie. Prøv en gang lige at tænke jer. Kunne I tænke jer at lave mad på den her måde? Vi har også et psykursus for de AIDS-ramte i Arusha slumkvarter, og når børnene de tager hjem fra skole, så kommer kvinderne og mændene og sidder og syr. Vi har fået en del symaskiner, så de kan sidde og sy. De har netop syet 40 skoleuniformer til børnene i børnehaveklassen. Michael han havde en nød for at give kvinderne en mikrolån, så de kunne komme i gang med at arbejde, og de kan få det, der svarer til 800 danske kroner. Kvinden til højre, hun har købt stof, så hun er kommet i gang med en forretning, og det går rigtig godt for hende. Der er cirka 20 kvinder, der er i gang nu, og nogle de opdrætter kyllinger og sælger dem til slagt, og andre de tager ud på byggepladser og laver mad til dem, der arbejder. Sådan ser landsbyerne ud, som vi besøger, når vi er ude på børnekampagner. Vi har en bil med trailer, og på traileren der sætter vi en platform op, der er 3x3 meter, og der er en screen til, som vi kan vise film på. Det er bare sådan nogle dejlige børn, når man er ude i landsbyerne. De sidder bare så stille, og de er bare så lyttende og hører godt efter. I skulle opleve Torkel, når han er på som børnekampagner. Så er han virkelig i hans es. Han elsker at fortælle børnene om Jesus. Og der bliver lyttet godt efter. Han bruger flere ting til at forklare de forskellige ting med. Dukken kan du gå, det er trækplaster for vores crusade. Børnene de elsker ham. Og børnene de er utrolig ivrige efter at få lov til at være med, når der bliver spurgt om noget. Så er der hurtigt en finger op. Vi har oplevet en frygtelig regn. Og det var sådan, at børnekampagnen den blev holdt ned i dalen, og man boede op på bjerget. Og det har regnet så meget, at bilen kunne ikke køre ned og tage traileren op, så derfor så må de have et reb i traileren for at trække den op. Alt udstyr, det må bæres op, styk for styk. Ja, Torkel han hjælper dem over grøften, så den lille dreng han ikke skal falde i. Her kommer de bærende med vores generator, som er det vigtigste af alt, når vi holder vores børnekampagner, for det er vores strømforsyning. Nu skal traileren pakkes igen, og se lige hvor modret den er, og nu er vi klar til at køre hjem til Arusha. Dette er vores dejlige hus. Vi bor rigtig godt i Arusha. Vi har også et gæsthus, så vi kan have gæsteboner, og det nyder vi også meget. Jeg har 2 dejlige børnebørn herude, og vi nyder det sammen. Familien Bjerre og deres hus, som de selv har tegnet og bygget. Selvom der har været mange svære ting i Tanzania, såsom tørken, så er Tanzania jo et dejligt land. Tanzania er flot, den har en flot natur, og de har en dejlig folkefærd, og vi elsker at være herude. Tusind tak, fordi I vil bruge jeres tid på at være en tur med i Tanzania. Hej hej.